ikke skære helt igennem? Jo, du drejer saven, så på et tidspunkt så kommer den ud her. Ja. Hvis du bare drejer stille og roligt, så kommer den ud her. Og når den kommer ud Så her, sætter en smule tilbage her. så når den kommer ud her, så stopper vi. Ja. Så trækker vi den ud, og så går vi herover og stikker den ind der. Nå, okay. Og så gør vi færdig herover. Ja. Ja. Så prøv bare. Nu jeg starter den lige, så skal vi se. Herover. Så skal vi stikke det ind. Her det bliver gas. Det er lige ind. Det er vigtigt, at saver sammen. Sådan der. Så saver du videre. Så skal vi have noget jern ind. Det er rigtig, rigtig fint det der. Ja, det kan også være en linje. Ja, men den, jeg tror også, den falder nærmest af sig selv, den her. Ja, det gør det, det er jeg ret sikker på. Vi stikker det ind herover. Sådan der. Der er mest plads. Der står det godt. Og det er bare en sikkerhed, vi har. Og så saver du simpelthen her. Så saver du lige bare en lille smule længere nede, ikke? Faktisk, jeg kan faktisk fortsætte det der, som jeg startede der. Ja, det kan du godt, for det er den der, ja. Men så skal du stå heromme så. Du skal bare passe på, at det ikke kommer. Ja, det kan du. Og hvis vi får, ja. Det var lige, hvor det skulle lande, Det er I skide gode til. Vil du være helt ærlig? Prøv at se her. Prøv at ruse dig selv. Gå her frem og se dit fine hængsel, hvordan det står lige så flot hele vejen over. Alle de fiber der, det er fuldstændig som det skal være. Det er lidt frækt, så småt du har lavet det herovre. Men Kom lidt tæt på. Ja, men det er sgu også lidt væk fra det træ der. Jo. ja, men det er da flot her. Jeg tænker, altså, og det er også, jeg er imponeret mange gange, når de, Ja, de kan komme igen. ja, de glider ned, ikke? Ja. Og der blev lys her, det er fandme godt. Er der hører musik i den der, eller? Nej, ikke? Nej, nu er der sådan noget legeplads der. Der er mine batterier dødt, så jeg kan lige få det til at sige dut en gang. Jeg har aldrig fundet den telefon, hvis ikke du har ringet.